vi er ikke værter, vi leverer bare det musik, vi gerne vil. Vi leverer bare det. Voodoo er dit musikprogram, og det er dig, der bestemmer indholdet. Dig. Alt kan ske. Spil det. Det er interaktivt. Måden I stemmer på, ind på vores Facebook-side. Fantastiske Voodoo-app. Knap, klikker. Klikker klang. Så nemt er det. Lige det der, det er en meget god idé. Det hele giver mening. Med holdninger. Hvis jeg skal være helt ærlig, og det skal jeg. Det er mit arbejde. Og musik. Det her match, det er bare perfekt i mine øjne. Voodoo hver mandag til torsdag kl. 15 på 7.